Hvad så, mand? Hvad så, YouTube? Så er vi tilbage igen. I dag der skal vi slå rekorder, vi skal skrive historie. Vi laver simpelthen Danmarks største glidebane, tror vi. Altså, vi ved ikke, om der er lavet nogen større. Men ikke dokumenteret større i hvert fald. Og så er det ikke blevet større. Sådan er det. Sådan er gamet. Kæmpe bakke. Masser af forsendinger. Vand til. Det bliver så godt, det her. Det bliver så godt. Glidebanen den kommer til at være 100 meter lang. I hørte rigtigt. 100 meter. Så vi har købt 18 præsendinger i en længde af... Nogle af dem er 5 meter, nogle af dem er 8 meter. Sådan lidt. Ja, vi har fået det til at gå op i hvert fald. Det cirka. Er 100 meter i det hele i hvert fald. Oj, og der kommer pede. Åh. Oh. Det var pede. Det var pedepede. Fuck, der er langt herude. Ej, men. Fuck, jeg har det også dårligt. Kom. Nokkel. Ja. En kæmpe mission i dag. Mission i dag, det er at nå at glide de hele 100 meter. Ja. For om vi kan nå det hele, det ved vi ikke. Bakken er måske sådan noget 60 meter i overfladen, ikke? Så den kommer til at være 40 meter længere ude. Og om vi kan nå det, det må vi prøve. Vi har badedyr og alt muligt med, så det, altså, der er gode muligheder, hvad jeg mener. Det går efter at få så meget fart på, at vi går uden for den. Altså længere. Ja. Så langt som overhovedet muligt. Ja. Vi skal dermed. Okay. Men lad os komme i gang med at bygge banen, vi ses lige med. Men lad os komme i gang med at bygge den glidebane. Du må godt. Nej, okay. Men lad os komme i gang med at bygge den glidebane. Yeah! Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no love and that's fine. Fuck local radio stations, I got more plays than all of these rappers combined. I'm going again, I've been going in, I'm fed up with so many things. I gotta just let it all out, I'm talking about the shit they've been talking about. Telling me I should do this, telling me I should do that. Telling me things about rap. Talking the truth and that stab in my back, they will knock me off track. No, too many things have been building, been hard to deal with, I just been drinking. Remember my moves in the past, I'm wondering what was I thinking. Lately I'm living in fear, wondering what if the end is so near. All of this shit going on, the shootings are strong. One shot to the head and I'm gone. Hvad så, man? Velkommen til 9 ud af 10. Nu kommer vi her, og det er vi blevet sat på anden rækken, hvor vi sidder og puster badedyr op. Og de står deroppe og... Ja, jeg ved ikke, hvad fanden de er gang i. De står og vifter rundt med deres præsendinger der, og som du kan se, jeg sidder bare her og hygger. I behøver sikkert spørge mig, jeg har ikke nogen idé om, hvad jeg skal gøre. Nej, så næste step, det er, at vi skal puste den her store blokkerfugl op. Det bliver jo et helvede. Så vi vender tilbage med flere gode indslag. Jamen, vi har sgu vores problemer. Det blæser skide meget, så den blæser væk hver gang. Nu har vi sat den i 3 gange eller sådan noget. Men vi prøver igen. Jamen, jeg stod også sådan, det var en joke også. Pedepede. Det er meget hårdt på tåret, mand. Velkommen tilbage til 9 ud af 10. Nu er det sidste opgave af oppustningen her. Og det er jo blokkerfuglen, vi skal have op at køre. Og der er simpelthen mange indgange til den. Fordi vi ved, at blokker er gode til at blow, ikke også? Så det er nu vores tur til det. Og så må vi se, hvor lang tid det tager. Lortebier, jeg blev stukket under foden. Drager, dem kan vi ikke lide. Nej, der er en der. Shit, fuck dig, var det dig, din lille f***er. Nej, det er en brumlebi. Jamen, det var da sådan en, jeg trådte på, den bed mig. Nå, den bider. Nå, hvad hedder den? Brumlebas? Brumbas? Ja, brandbil. Nu kan de lige få lov klart. Jeg har en undskyldning. Så kan du puste lidt den der. Okay, jeg går på hjælper. Jeg har hørt noget om, du gerne vil puste den der fugl op. Ja, jeg har lunger. Jeg har gode lunger. Har du det? Det vil jeg gerne have dokumenteret. Hvis det. Lidt pause. Rygpause nu, hva'? Ja, rygpause. Går det godt? Ja, men altså, vi har lidt problemer med den her vind her, men vi prøver lige at få kontrol over den. Men det vinder os hårdt. Der er skrald, og vi er gode mennesker på denne YouTube-kanal. Se, hvor fint han løber. Og hopper. Hold kæft, mand. Skrald-vloggen. Kan I se det der monstrum af en kommende glidebane der? Hey, du går i vejen. Dig gider vi ikke se. Du har for mange hår på maven. Jeg er mand. Hold kæft, hvor det går. Nu er 10 tilbage igen. Vi står her med de andre. De er i gang med at lave den her glidebane her. Det går ikke særlig godt. Vi gav op på flamingoen dernede. Den ligger og ser lidt trist ud. Ja, så nu står
kommer her og køber glor. Jamen, som I kan se, så har vi fucket op et par gange. Vi er efterhånden ved at få bygget en små 50 meter ved at skyde på. Det er svært, man ikke skulle tro at bygge sådan en glidebane i en stormvejr. Det ser super godt ud. Jeg var lidt skeptisk i starten med vinden, ikke? Men vi har fandme fået en god teknik her. Flokken, jeg skyder på tre, der kommer til skade. Tre, der tæt på. Jamen, meget. Det er jo allerede blevet ramt af sådan en brummebas. Vi er allerede på en. Det her, det kommer til at være mega sikkert, tror jeg. Men man kan ikke engang se helt oppe i toppen herfra. Jo, tak, tak. Han ser glad ud. Og det var en brunstig hand, han fik. Se, men den her, den var lige under. Det havde ikke været godt, hvis vi havde kørt over den. Hvad laver vi, Troels? Ja, jeg laver et helt normalt kraftspring. Faktisk er jeg ikke så god til de ting, men jeg vil prøve. Ja! Smukt. Ah, var det ikke tæt nok, eller hvad? Ja. Nøj, jeg har den, mand. Ja, ja. Det er bare pip, bare. Ej, hvor er det grimt. Den er der måske deroppe der. Herfra der ser det en anelse lidt mere nøjere ned. Hvor er byggen henne? Det er jo så køre ned ad, mand. Ej, jeg skal væk. Gør jeg fuck du ud. Advarselstegn. Vi er done. Det er fucking nu. Kæmpe glidebane klar til jer og til os. Endnu bedre. 100 meter lang. Den går op tit, fordi der er fucking meget vind, så vi ved ikke, hvor lang tid den holder. Og man kan ikke gå hen over den, så vælter du dig, så glider du hele vejen ned. Det er møgglat, den er så glat. Og bare lige for det er fucking sjovt. Så bruger vi miljørigtig sæbe, så det ikke går ud og kære mod jord. Selvfølgelig, vi er ulle naturelle. Den ruder altid op efter os. Og nu hvor vi siger det, skal vi så lige give den et lille. Hvad er det? Fuck, det lugter mærkeligt. Fy for satan. Fuck, du er en fucking gnome nu, mand. Fy for satan. Hvad er det her? Vent om. Ja, ja. Okay. Er vi klar? Fy for satan. Er det nu eller hvad? Godt at dig. Er du klar? Ja. Filmer du? Jeg filmer. Okay. 3, 2, 1. Hvad så, drenge? Hvad siger I til det? Jeg kan ikke se noget som helst, mand. Fuck, jeg har bare sæbe i øjnene. Ej, men det jeg kan sige, det er, at der skal være nogen, der skal stå og sprøjte vand, så vi kan holde den kørende. Fordi der er lidt tørt nogle af de steder her, så bremser vi, og det er jo ikke godt. Vi skal bare have fuld power. Fuck, det er en røv, så jeg er klam ud. Den skummer bare. Men Troels var glat. Ham blev jeg over, hvad? Det var det godt. Det går meget glat! Nej! Græsset er glat, mand! Wow! Fuck, hvor nøjere er det, mand! Det er bare mad for hoppet! Ja, tag lidt stille! Stille, Marker! Der skal vand ud foran ham! Ja. Vi
står i en situation om at enten skal vi bygge det hele op igen, og så for at ødelægge det lige med det samme, ikke? Men det bliver bare umuligt at bygge det op, fordi vi er så glatte. Det gør det, det bliver for. Altså, du kan røre en pløk, og så bang, så lige præcis. Så vi står sådan, om vi bare skulle sætte op en dag, hvor det blæser mindre, og hvor vi kan sætte det bedre sammen, så det ikke falder for hinanden, ikke? Fordi det, men det er glat nok, det er den gode nyhed, det er voldglat. Det der sidder heroppe. Ja, det er lige bare slinget. Det klister også helt vildt. Og ja, det skummer, er det nu det? Hvad fuck gør vi? Hvad gør vi med den video her? Det er jo totalt clickbait. Man regner bare med en kæmpe vand. Altså, det prøvede vi også. Vi gør det en anden gang. Så liker I bare. Kæmpe fail, og vi har brugt rigtig mange penge på det her. Jeg har sæbe over alt, hvad så. Det sidder stadig fat, du har over det hele, bro. Ja, så kan jeg lige vide. Du ser, alle står bare bedre lige nu. Som vi kan se, så er det lort. Ja, men som vi kan se, så var det ikke en kæmpe succes. Det er ikke altså, fucking godt. Det er ikke fucking nej. Det er fucking whack. Det sker part 2 på den tid. Ja, så laver vi det ordentligt. Masser af plukker og masser af vand. Ja. Så ikke så meget vind, det var den der drillede os i dag. Ja. Vi har lært fra vores fejl, vi er blevet klogere, og vi laver en sindssyg 100 meter lang glidebane en anden dag. Snart. Ja. Snart. Det bliver fucking godt. Det bliver fucking godt. Det bliver fucking godt. Okay. Tusind tak, fordi I så med. Vi ses i den næste video. Hej. Yeah.